As we've already mentioned, Thomas' experience tells him that only a few river stretches are worth fishing both up and downstream. Usually, he'll fish upstream exclusively. What this means is that he'll move upstream along the river while fishing. He'll either cast across the river or directly upstream. Sea trout rarely reside in the middle of the river, but prefer spots close to the bank or directly under it. In this underwater footage, we can easily see that there are excellent hiding places deep down below the bank. Here, we've accidentally filmed a sea trout hiding in its protective shelter. And here, the underwater photographer has filmed a sea trout that, quite typically, is guarding its holding spot. When a sea trout strikes out in the middle of the river after a cast across to the other bank, it's not because it has a holding spot here. It's because it's pursued the spinner from its spot underneath the bank, or because it's moved into the middle river momentarily to claim its territory. På modsatte side af åen har vi en rigtig god standplads, og det kan jeg se, fordi at vi har noget grøde, der ligger i overfladen derover, der ligesom laver et tag, sådan der er skygge, hvor fisken kan stå. Og det er en god plads at fiske af, fordi at man kan kaste spinneren op, så den lander lige opstrøms pladsen, og så driver den ind under pladsen, så man kan virkelig komme helt ind til fisken. Man skal kun give pladsen et par kast. Hvis der ikke er nogen fisk, så skal man gå videre. Again, it's vital to fish a lot of different spots until you find a fish that's willing to strike. I de fleste åer, der står fiskene under brinkerne, eller hvor der er siv eller græstotter, der laver et tag, så de kan stå i skygge. Så steder, der er gode at fiske af, det er sving som det her. Der vil man tit kunne finde dem i ydersiden af svinget, men også nogle gange indersiden af svinget. Når man fisker sådan en sving af, så kan man lige starte med at kaste over til modsatte side, også selvom det er indersiden af svinget. Og så er det vigtigt, at spinneren den synker ned til bunden. Og så skal man trække den langsomt ind, så man hele tiden lige rammer bunden. Det vigtige af svinget, det er selvfølgelig ydersiden af svinget. Og der trækker man bare spinneren ind så tæt man kan på egen bred. Og helt nede ved bunden, det er vigtigt, det er utrolig vigtigt, at spinneren den lige har kontakt med bunden. En gang imellem. Alle kast, man laver, skal være til et sted, hvor man tror, der kan stå en fisk. Men man skal heller ikke lave kast over det hele. Man skal gøre det cirka hver anden meter, men man skal variere det lidt, så man rammer et sted, hvor man tror, der står en fisk. Men igen, fordi vi er et sving, så er det den egen bredde, der er den vigtigste. Fordi vi står i ydersiden af svinget. Sent på efteråret vil også stå fisk på modsatte side af svingen, så derfor skal vi også fiske indersiden af svingen af. Thomas now reaches a deeper part of the bend and changes his spinner in favor of a heavier one. Og der kan jeg se, at der er en kant her, hvor der godt kan stå en fisk nede. Så jeg kaster spinneren ud af svinget. Trækker den lige så langsomt ind, og når den kommer ind til kanten, så kører man den lige ud. Så er der fisk. Ja. Åh, den er god. Ja. Hold op. For satan, den er vild.
Ej, den er godt nok vild. Åh, ikke i dag ind. Ej, den er stærk. Jeg ryster helt landen her. Jeg skal med hernede. Heldigvis krådet i saksen. Ej, der går nok dybt der. Det går ikke. Jeg prøver at lande den her. Ikke få den udenom her. Det er virkelig træs. The fish has now been played, but Thomas has difficulties finding a place where he can land it. He ends up carefully pulling the fish back to the spot where he hooked it. Det er virkelig træs. Stedet har fundet sig her. Hold op. Den vil godt nok kæmpe. En fin fisk. Rigtig fin. Den er kroget lige i saksen. Det er det allerbedste sted, man kan kroge den. Så. Man går der i sin egen tanker og koncentrerer sig helt vildt om at fiske vandet af. Og man, det er sådan helt meditativt, og så lige pludselig så bliver man bare rykket ud af. Det er så intenst, når man fisker.